alle sammen og velkommen til den her video. Jeg læner mig bare tilbage, og jeg har ondt i den der fod. Det er min venstre fod, jeg har ondt i. Og det er 4 af mine tæer. Bro, hvorfor finisher du ham ikke? Nej, jeg er fucking ligeglad. Men du kan få killet. Bare dræb ham den anden der. Nej. Må jeg ikke spille med rundt, fordi jeg døde for tidligt? Nej. Jo. Ej, det er unfair, så skal jeg også have 2 runder. Okay. Føles ikke, hvis du havde finish ham der, ikke? Nej, så får han lov til at spille 2 runder. Fordi så er det ikke unfair. Men ham der, han er fucking... Der var ikke nogen, der så noget i videoen. Nej, jeg filmede på hans bams. Den her. Bum, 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 bum. Mads, jeg har en idé. Okay, du kan holde. Bum, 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 bum. Han er så... Flipping på. Ham her, han er irriterende.